Og så runder de rundt inde ved Bofor, og så ud til Strandvejen, og så ud til Søster, hvor den vej er åbent over en, og til Kæls, og så er det blevet. Jeg tror, det er Moin, Peter. Moin, der. De kom lige på. Er du glad for din nye arbejde? Ja, det er du gange med 100. Да, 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 да
Kannst mitfahren. Lass die Schuhe da stehen. Danke!